Ja, tusind tak. Og tusind tak, fordi jeg måtte være med i det her fantastiske arrangement. Jeg kan ikke lade være med at sige ganske kort indledningsvis, at til Hans Peter Hansens udmærkede indlæg før, at jeg altid synes, det er fantastisk godt, at der er nogen, der drypper malurt i bægeret. Jeg kan ikke lade være med at kommentere ganske kort på den her med, at vi skylder naturen, at ligesom at blive skudt en lille smule naturfolk og forskere i skoen, at man skylder naturen ligesom at udsætte surrogater, og der er sådan en form for synd forbundet, syndsforladelse osv. Jeg tror egentlig bare, at det sådan helt banalt handler om, findes der nogle metoder til at få naturen til at være i en bedre tilstand? Punktum. Kunne det her være en af dem? Punktum. Omkring ulvenes upopularitet, så tror jeg, at den hænger meget sammen med pressens ekstrem proportionsforvrængning af en lille bitte Facebook-gruppe, 5-10.000 medlemmer, 1-2 promille befolkningen, der har fået lov at tegne en masse store overskrifter. Men jeg skal ikke foregribe polemikken og debatten, så derfor vil jeg fremover holde mig 100% så godt jeg nu kan til mit manuskript. Ja, dog hvad der er sjunken, kan atter opstå. Naturen er ikke død. Under asken i den afsides vrå ligger hister her, dog en glød. Nej, naturen er ikke død endnu, fristes man til at føje til guldalderromantikeren Øenslags digt, som det utvivlsomt står klart for enhver, der er engageret i naturens ve og vel som fagekspert eller naturbegejstret jagttager, fortrænges den uopdyrkede og ubebyggede del af kloden, den ubebyggede og uopdyrkede del af kloden med mekaniseret stormskrift. Det er rammeforståelsen for alt det, vi berører her i dag, og den vil jeg gerne pointere og tage afsæt i indledningsvis som brændstof til de pointer, som om at få naturens genkomst på dagsordenen, som jeg slutter af med. Biodiversitet er i frit fald, og vi befinder os nu i den 6. masseuddøden af arter i livets milliarder år lange historie. Den forrige masseuddøden fandt som bekendt sted for over 65 millioner år siden og udryddede cirka 3/4 af alle dyre- og plantearter, antageligt fordi en asteroide bragede ind i jorden. Denne gang skyldes den voldsomme decimering af arter ikke kollisionen med en udefrakommende kosmisk vragrest, men med et indfødt og temmelig nævnyttigt væsen, der nærmest spreder og opfører sig pandemisk, Homo sapiens. Og dog taler vi heller ikke denne gang om dommedag eller dystopi. For selvom vores emsidige ressourcerovdrift og ditto dyrkning af jorden umuligt kan fortsætte ad infinitum, kan vi sådan set godt selv overleve som art et pænt stykke tid på en meget mere artsfattig planet. Det er selvsagt ingen trøst for utallige andre arter, for hvem situationen helt nøgternt må karakteriseres som katastrofal. Homo sapiens eksklusive forvandling fra overlegen jæger samler til en art destruktiv global naturkraft har fundet sted over 100-200.000 år, eller hvad der blot svarer til brøkdel af klodens historie. Men virkelig fatalt for meget store dele af det øvrige liv, som vi tager livet af med rekordhastighed, er det først for alvor blevet i kølvandet på industrialisering og den svimlende befolkningstilvækst de seneste 100-200 år. Men i virkeligheden begyndte trængslerne faktisk allerede for cirka 10.000 år siden, hvor vi blev mere eller mindre tvunget til at opfinde landbruget. Jeg siger tvunget, for det var næppe den lyse fremskridtsidé, som mig en historiefremstilling fortsat beskriver det som. Men derimod et kulturskifte, som stenaldermennesket gik ganske vrangvilligt i møde. I 10.000 år rådede Homo sapiens over en rig overflod af ressourcer og byttedyr. Der var nærmest ubegrænset plads at udbrede sig på, og til vejebringelsen af føden optog kun en uhyre beskeden del af jæger-samler-tilværelsen. Historikeren Torkel Kjærgaard knytter an til jagttagelser af tilbageværende jæger-samlersamfund og konstaterer, at den daglige arbejdstid i jægerstenalderen næppe oversteg 2 timer. Resten af døgnet tilbragtes med hvile, socialt samvær og kulturelle aktiviteter som sang, dans, mytefortælling og kunstnerisk udfoldelse. Efter mere end 150.000 års udbredelse var der næppe meget mere end 1 million mennesker. Men alligevel begyndte kloden allerede at føles trang. Jægertilværelsen forudsætter hvide jagtterritorier for at understøtte Homo sapiens fødegrundlag. Og flere byttedyr blev udryddet eller drastisk decimeret. Det blev med andre ord nødvendigt at få mere føde ud af stadig mindre territorier, hvorfor mennesket for cirka 10.000 år siden begyndte at blive agerdyrker. Hvor der er en øvre grænse for, hvor mange byttedyr man kan jage, før en art uddør, kan den samme jordlod til gengæld brødføde et stigende antal mennesker, alt efter hvor intensivt den dyrkes. Der er dog en hage.
Som Jared Diamond gør opmærksom på i bogen Den tredje chimpanse, er landbruget et tveægget sværd. På den ene side kan bønder brødføde mange flere end jæger og samler kan. Men på den anden side er bondetilværelsen også meget mere arbejdskrævende og usund i sammenligning med jæger- og samlertilværelsen. I The Conditions of Agricultural Growth påpeger økonom Esther Boserup på baggrund af samtidige og historiske analyser, at det i første omgang er befolkningstilvæksten, der har forårsaget og nødvendiggjort landbrugets fremkomst og historiske vækst. Mennesker har ikke kun afviklet jæger- og samlertilværelsen af lyst, men af nød. Den gradvise intensivering af landbrugets dyrkningsmetoder forøger udbyttet, men udbyttet falder per man-hour, eller sagt på en anden måde. Man kan brødføde flere, men arbejdsindsatsen er større per person, der skal brødfødes. Boserup henviser til historiske eksempler på folkeslag, der bevidst foretrækker mere primitivt landbrug, så længe valgmuligheden er til stede, og befolkningstilvæksten ikke nødvendiggør andet. Jagt, fiskeri og fødeindsamling opleves som noget behageligt, mens man kun modvilligt omstiller sig til landbrugets mere arbejdskrævende fødevareproduktion. Mange myter fra forskellige kulturer afspejler sandsynligvis af samme grund denne overgang fra jæger til bondetilværelsen som et skelsættende frihedstab. Ifølge Bibelens skabelsesberetning dømmes vi til at skaffe os føden med møje og spise i vores ansigtssved. Til gengæld skal vi jo så herske over det hele. Den græske digter Hesiod skelner mellem guldalderen, hvor mennesker er ukendt med møje og nød, og efterfølgende tidsalder, hvor livet præges og plages af hårdt arbejde. Samme forestilling findes hos den romerske digter Ovid, der i Metamorfoser beskriver guldalderen som en tid med overflod, citat, uden at røres af hakken og såres af ploven, gav jorden villigt som gave ikke tilbudt sin grøde af alting, citat slut. Masser af nærorientalske myter er inde på noget af det samme. Siden følger landbruget og dyrkningen af jorden med de trængsler, der følger med, og de kulturfremmende fordele. Men overgangen fra jæger- og samlertilværelsen til by- og bondesamfundet opleves altså som et fald fra en mere byrdefri tilværelse før ploven. Til gengæld forøges fødevarefremstillingen drastisk og skaber grobund for yderligere befolkningstilvækst. De første årtusinder går det langsomt, men så begynder det at gå stærkt. Og i det 21. århundrede runder vi måske 10 milliarder, op til 10.000 gange så mange mennesker på jorden, som for 10.000 år siden. Det er voldsomt tal, og det får presset på verdens øvrige arter til at blive endnu mere dramatisk. Med mindre vi begynder at indskrænke vores plads- og ressourcekrav og bliver stadig dygtigere til at passe på den artsrigdom, der har gjort vores hjemplanet så fænomenalt livlig og vidunderligt varieret. Faglig viden har det jo desværre med at rejse forholdsvis langsomt fra forskningens spydspids til universitetspensum og videre ned gennem det øvrige uddannelses- og skolesystem, før det bliver såkaldt almen viden. Det kan være årtier. Derfor er det måske heller ikke odiøst, at de færreste ved, specielt i Danmark, hvor hastigt vi er i gang med at eliminere store dele af klodens artsrigdom, og hvorfor relativt nye nøglebegreber som biodiversitet og rewilding endnu er fremmede fugle i de allerflestes vokabular. Men det, der er ubegribeligt for en generation, kan blive selvfølgeligt for en kommende. Det er heller ikke mere end 3 årtier siden, at det stort set kun var fageksperter og naturens ildsjæle, der bekymrede sig om den voldsomme forurening af vandmiljøet, men en række indslag om døde jomfruhummer i TV-avisen i oktober 86 ændrede alt. Med Danmarks Naturfredningsforening i en nøglerolle skabtes det defining moment om de fatale udledninger fra industri, landbrug og kommuner, der trods landbrugets protester førte til vedtagelsen af den første vandmiljøplan i juni 87. Og modsat den negative beskrivelse i den store danske encyklopædi, og især den nylige polemik fra landbrugslobbyister, der har gjort Newspeak til deres varemærker og kalder sig bæredygtigt landbrug, er vandmiljøplanernes reduktion af kvælstof og fosfor faktisk en succeshistorie, som påpeget af National Center for Miljø og Energi ved Aarhus Universitet. Og men alle problemer er selvfølgelig langt fra at løse den grund. Men det viser, at selv drastiske holdningsskift er mulige, nogle gange næsten overnight. Imidlertid forestår en endnu mere fundamental opgave for naturens fageksperter og andre naturvenner, og desværre er opgaven ikke alene større, men også betydeligt vanskeligere end den traditionelle kritik af forureningen. Vi skal forklare biodiversitetens vigtighed til den farligste og mest artsegoistiske art i planetens historie, os. Det er ikke let. Tiden arbejder som bekendt imod os, eller rettere imod vores medarter.
Trods det generelle biodiversitetstab, er der en række dyrearter, der vinder frem i Europa. Det gælder blandt andet bæveren og den europæiske bison, men også bjørn, ulv, jærv og los, der for eksempel i Sverige er tilbage på niveauet fra 1850, efter at have været tæt på udryddelse for få årtier siden. Ulven har også bredt sig fra Østeuropa som en sidegevinst efter jerntæppets fald, der har betydet fjernelse af mange fysiske forhindringer i form af pigtråd og mure. Samtidig er flere landbrugsområder blevet affolket de seneste årtier, hvilket åbner muligheder for større naturområder. I 2011 lancerede Verdensnaturfonden i Holland i samarbejde med 3 andre naturorganisationer projektet Rewilding Europe, hvis ambition er at sikre 10 rewilding-projekter på samlet 1 million hektar inden 2020. Og undervejs inspirerer yderligere 100 projekter, der strækker sig over 10 millioner hektar. Måske er målet af selvopretholdende økosystemer, der reintroducerer manglende arter, forbedrer naturens tilstand og øger biodiversiteten. Et af de første skridt er at skabe opmærksomhed omkring projektet ved at fokusere på naturens oplevelsesværdi og fremtidige potentiale. Blandt andet i kraft af oplysningskampagner, der alene i 2013 skal nå 100 millioner europæere med et Joy of the Wild budskab. Længere er man nået i den nordøstlige del af Montana i USA, hvor The American Prairie Reserve arbejder på at kæde eksisterende natur sammen med mellemliggende private og offentlige arealer til et sammenhængende græsland på ca. 1,25 millioner hektar. En størrelsesorden, der vil bringe prærien i selskab med både Yellowstone og Serengeti Nationalpark. Området er velvalgt. 95% har aldrig været under plov, og lokalbefolkningen affolkes med 10% hvert årti, hvilket letter det nødvendige opkøb af ca. 200.000 hektar privatejet jord, der skal få de mange løse brikker af puslespillet til at hænge sammen. Man kan følge opdateringen af kortet, der brik for brik registrerer det opkøbte land, imens mosaikken gradvist nærmer sig en kontinuerlig naturhelhed. Det er fascinerende. Et naturreservat på 1 million hektar er selvfølgelig utænkeligt i lille land Danmark. Men med opkøbet og genopretningen af Filsøen mente, at dog en model, der ikke er helt fremmed herhjemme. Vi både bør, kan og skal også, ikke kun, tænke stort efter danske forhold, når naturen planlægges. Ikke mindst, hvis større dele af naturen fremover skal være vild med vilje. For at genbruge et genialt slogan fra virksomhederne Habitat og Biomedia, der eksperimenterer med at fremme biodiversiteten i bynaturen. Et af de oplagte steder at begynde i større skala kunne måske være skovene, altså med natur, der er der. Som følgende af omfattende skovrejsning overstiger det danske skovareal nu 600.000 hektar, eller 13-14% af landet. Men skoven betragtes i alt for høj grad stadig som en produktionsressource, snarere end som natur. Og alt den nye skov gavner ikke biodiversiteten før om århundreder, hvor der ikke vil være så meget biodiversitet tilbage at gavne, hvis ikke vi gør en indsats her og nu for den gamle skov. Men den får desværre kun i mikroskopisk omfang lov til at være skov på skovens egne præmisser uden dræn og hugst. Naturstyrelsens urørte lovskov udgør således under 0,5% af landets skovareal, nærmere bestemt 2.743 hektar. Taler om beskedne frimærker, hvoraf det største sammenhængende område er Dravid Skov i Sønderjylland på 285 hektar. Et afslørende billede på nedprioriteringen af den danske natur. Rewilding er selvfølgelig ikke svaret på alting, men i skovene er det skovdriften, der er biodiversitetens hovedfjende, mens vild og urørt gammel skov byder sig til som en perspektiv i natur- og biodiversitetsstrategi. Igen, ikke alene, men et led i en flerstrenget strategi. Hvorfor ikke ganske enkelt nedlægge statsskovbrud? Okay. Eller i det mindste kræve de 10% urørt dansk skov, som det har været foreslået af flere organisationer. På baggrund af en lang række relevante faktorer herunder eksisterende biodiversitet, skovkontinuitet, ejerskab, spredningsmuligheder, omkostningsniveau og muligheden for at genudsætte hjemmehørende dyrearter, vurderede biologen Carsten Thomsen allerede for år tilbage, at Silkeborg-kompleksets skovområde har det største og mest oplagte potentiale for sammenhængende vild skovnatur, efterfulgt af Gribskov og Rold-skov. Disse 3 sammenhængende skovkomplekser på over 5.000 hektar hver ville vel være en vild begyndelse. Og under de rette udgangsbetingelser og en indledende strategi af hjælp, kan skovnaturen måske i større udstrækning blive vild med lysåbninger igen, mens den passer sig selv. Den klassiske forestilling om, at den mangfoldige artsrigdom i lysåbne landskaber alene skal tilskrives menneskets mellemkomst, har som bekendt været under stærk kritik de seneste 3 årtier, hvor forvalterperspektivets nødvendighed er blevet trængt tilbage. For eksempel påpegede Hans Henrik Brun og Rasmus Ejernes allerede i 98 det tankevækkende i, at den græsæder som vildhesten er genindvandret på et tidspunkt,
der traditionelt har været opfattet som præget af tæt og mørk urskov. Tidligere har man imidlertid overset samspillet mellem faunaudviklingen i rekonstruktionen af vegetationsudviklingen fra sidste istidsafslutning og frem efter. Citat. Det traditionelle billede af den mørke og ensartede urskov viser sig altså ikke at være dækkende, når de store herbivore pattedyrs effekt på vegetationen forsøgsvis inddrages i rekonstruktionen. En kraftig og langvarig browsing kan totalt forhindre regeneration af træer og buske i et område. Citat slut. Dertil kommer, at lynantændte brande, stormfald og for eksempel epidemier af skadedyr på træerne har kunnet skabe skovlysninger, der blev opretholdt af vildlevende græssere. Det har vi allerede hørt lidt om. Derfor er spørgsmålet, om ikke det er på tide at forsøge at efterprøve vild natur i større skala i Danmark. Igen ikke som erstatning, men som supplement. Hvorfor ikke som minimum droppe bortskydningen af vildsvinene for eksempel, og supplere hjortene i store urørte skove med fritgående kvæg og heste? Der er stribevis af fageksperter herhjemme, som kan vejlede. Kun den politiske vilje mangler. Men for en politisk vilje skal først og fremmest biodiversitet og sekundær rewilding på den politiske dagsorden. Det kræver, at forskere og organisationer er endnu mere ihærdige og tager vise hjørnetænder i debatten. Midt i en verdenshistorisk naturnedgangstid har blandt andre havørne og ulve så at sige rewildet sig selv i Danmark. Og deres genkomst kan måske bidrage til at løfte rewilding på dagsordenen. Ligesom rewilding kan blive løftestang til at vække den nødvendige begejstring for naturens ved og vel i almindelighed. Også for den natur, der kræver vedvarende pleje. Derfor er der måske også brug for konferencer, debatter og brainstormende møder, der handler om det, som naturens fageksperter ikke nødvendigvis er eksperter i. Men som desværre også er en pinedød nødvendig i din tidsalder, hvor arterne udryddes med verdenshistorisk hastighed, netop den politiske dagsorden. Det væsentligste og vanskeligste er og bliver at overbevise om naturens værdi for naturens egen skyld. Vi kan ikke sælge biodiversitet eller rewilding udelukkende på nytteværdi, men der er vel ingen grund til at underbetone oplevelsesværdien. Tænk blot på de vidtstrakte, vildmarkslignende områder i Thy, og hvilken yderligere opmærksomhedstiltrækkende værdi de kunne få med en stærkere og vildere naturprioritering. Og det gælder flere områder i det, der nedsættende kaldes udkants Danmark, men mere respektfuldt omtales som baglandet. Naturen kan være rig på opløftende erkendelser, æstetisk berigende syn, sjæleligt lisende oplevelser, fra horndrager til havørne. Det behøver det ikke blive Morten Korch af. Men der er ingen grund til at se ned på wow-faktoren ved galopperende vildheste, en træklatrende løvfrø eller bare en poetisk køllesværmer. Jeg havde ikke nogen billeder af galopperende vildheste, men det har vi jo set, så derfor. Og jo, der er en naturformidler, der har kunnet løfte opgaven, de frem at tale medrivende til den danske befolkning om livet i en kokasse, og det var heller ikke Korch, men en ganske anden Morten. Alt kan vist lade sig gøre, hvis engagementet er til stede. Biodiversitet skal nemlig løftes længere ud end til gode konferencer som denne. Længere ud end debatforer på hjemmesider som Danmarks Fugle og Natur. Og længere ud end små grupper for indviede på Facebook. Vi kunne som nævnt få en række store danske urørte skove, hvis naturen med lidt indledende hjælp fik lov. Men før det kommer så vidt, kræver det topengagerede forskere og andre godtfolk, der gennem en vildt voksende skov af læserbreve, kronikker og kampagner, selv bygger op til det defining moment, der løfter naturen og biodiversiteten fra røven af 5. division til toppen, eller det mindste top 3, af pressens og politikernes prioriteringer. Det kræver en intensiveret erkendelse af, at også naturfolk i endnu højere grad skal tage naturen for overdrevne og vådområderne ind i tryksværtens verden i massemedierne. Insisterende og med krav og langt hyppigere end i dag. Politikere og presse skal forstå, hvad biodiversitet er, hvor galt det står til, hvorfor det er så vigtigt at få naturens mangfoldighed tilbage, og hvor godt det kan blive. Og Naturstyrelsen skal forstå, hvorfor skovene pinedød skal være meget vildere. Alle skal forstå, hvorfor bortskydningspligten for vildsvin ikke blot er proportionsløs, men også problematisk for mig en anden naturs vedkommende. I Danmark bliver denne tiltrængte nøgleart imidlertid overalt plaffet ned on site. For omtrent et århundrede siden lykkedes det fageksperter og naturentusiaster at skabe modstand mod det samvittighedsløse jagt på landets største rovfugle. Men hvor er de protester, der vækker offentlighedens modstand mod den vedvarende udryddelse af vildsvinene?
Vores tids jomfruhummer i en anden ende af naturagendaen. Bare for at sætte tingene lidt på spidsen til inspiration. Vi skal jo begynde et sted. Men det er nu, der skal ske noget. Og med rewilding som nyt redskab i naturgenopretningens redskabskasse, er der også grund til at huske på gamle Oehlenschlägers ord. Dog, hvad der er sjunken, kan der opstå. Naturen er ikke død. Det er kort fortalt tid til at forstå, fortælle og forklare vidt og bredt, hvorfor det er på tide at lade naturen fare mere vild og varieret igen. Tak skal I have. Mm.